Hvad var det, der foregik? Det hele startede med, at jeg sad nede på juletræet, og så kom de gående hen til mig. You think you're special, you do. I can see it in you. Prøv at se hende der. Tror vi kan bruge hende? Det tror jeg faktisk godt, vi kan. Jeg tror, vi kan få hende til noget sådan. Hvis vi nu presser hende, så tror jeg faktisk, det er lidt en mulighed. Skal vi prøve hende til? Ja. Har du en lighter? Nej, det har jeg sgu ikke. Har du reddet før? Nej, det har jeg sgu ikke. Vil du prøve? Nej, tak. Ej, kom nu. Ja, prøv. Kan du lide den? Nå, okay. Tag den. Tag den. Den var varm, tror jeg. Mangler du ikke noget nyt tøj? Man skal sgu da betale for det. Tag den nu. Bare ind under trøjen. Hvad er der sket med din hånd? Jamen, det var lige forleden dag. Vi kom gående på gågaden, så kom der nogle piger forbi. De kiggede bare for meget, så slog vi den ned. Slog du ned? Ja, det skete ikke mig noget, men det var lidt uheldigt. Jeg satte den på sådan en, de gik ud, og sådan går det. Jeg synes forresten, det var super flot, du turde at tage den der trøje der. Den er ordentlig. Ja, det ved du godt. Ja. Det viser bare, at du virkelig regner med os, og stoler på os. Vi stoler også på dig nu. Det er godt. Okay, men jeg tror, jeg skal tage videre. Så, præcis. Så lige kom. Sæt dig lige. Kan du se der, han? Ja. Ja. Tør du tage den? Tag den? Ja, tag på den. Okay. Jeg kom til byen, der er rundt og slået piger ned og sådan noget der i weekenden. Jamen er det ikke noget med, at de også har været inde og stjæle i Only og sådan noget? Jeg skulle med telt og sådan noget, det er helt vildt, det de har lavet. Altså. Nå, men skulle vi ikke have noget æder? Jo, lad os gøre det. Hvor fanden er en eller anden på? Men hvad fanden? Men vi kræftede det væk. Den er væk. Jeg tror ikke, de er en pige, der gik forbi, der har taget den eller sådan noget. Skulle det? Det er pigevand. Jeg tror fandme det er. Jamen, så punkt. Fuck. Ja, lad os gå op sådan noget. Stop. Vi må kunne gøre noget. Hvad skal vi gøre? Jeg vil godt give det til. Tror du, vi kan gøre ligesom de to piger? Jeg tror godt, vi kan. Hvad, du vil min punkt tilbage lige nu? Skylder du ind for at have taget den punkt? Jamen, så det jo ikke. Det var det jo ikke. Nu bliver du en punkt tilbage. Nu kæft!
fanden skulle det til for? Vi skulle jo bare have på den. Jeg skulle da ligeglad. Så? Måske skulle vi bare aflevere den tilbage til dem. Ja, I kender jo proceduren, og det her, det var altså sidste chance.